de ikke engang spørge min mor. Ja, og så stanser de ikke engang. De rige for Chirac. Nej, men I, hvor har det røgt. Det er det grønne. Og det er min nye sil, og jeg har netop i går betalt det sidste afdrag. Tak. Okay. En af gangen. Ikke så mange nummer. Var der ingen, der så bilens nummer? Jo, det var klart. Ja. Det er ikke aktion her. Få de nummer. Jo, det var 1164, tror jeg nok. Tror det. Nå ja, så var det 1749. Nå, javel, ja, det var de slagelige købebukser. Jeg ved det her, betyder. Jeg kender vognen ude i vores. Det var K. 14873. Hvad er navn på den? Primulat Karoline Mathilde Rask. Adressen? Nyhavn 17. Åh, men de må ikke sende tilsynet derhen, hører de. Hvorfor det? Nej, for min mor bliver så forskrækket. Vil ikke hellere sende den til min plads? Hvor er det? Theodor Falk. Nu vil jeg stormagasin. Ja. Morgen. Og min mor havde netop lånet højt smørbrød i dag. Sagde du noget? Jeg siger, sagde du noget? Nej. Gudskelov. Står der noget om Yvonnes brudekjole i dametidene? Jeg læser sgu det dametidene. Livet kan være trist nok i forvejen. Skal du ikke have din grebfrugt? Nej. Jeg trænger ikke til noget surt om morgenen, når du er her. Ej, ha! Se til Andersen, han kører den store vogn frem. Straks. Jamen, Andersen siger, at vognen ikke er kommet hjem. Er den ikke kommet hjem? Nej, frøken kørte ud i aftes med sin kæreste. Gud, der er sket en ulykke. Vi må straks ringe til hospitalet. Nej, ring heller til Adler. Åh, du kan sige det. Jeg ser hende i ånden blive knust. Du knuser mig. Ja, vi må jo også se at komme hjem.